Hej, jeg synes lige du skulle se de nye farver jeg havde fået fra Liquitex. Liquitex har lavet en ny serie der hedder Modded. Og så hedder den så, her har jeg Modded Grey og Modded Violet. Og der er 2 andre også. Men det var de 2 jeg lige kunne få mine fingre i. Så jeg vil lige vise dig hvordan at jeg leger med dem når jeg får sådan nogle nye farver. Som du kan se så har jeg været lidt i gang i forvejen. Og jeg tror egentlig gerne jeg vil prøve at vise dig på sådan en her stor akvarel blok er det egentlig. Du kan se hvad det er for en her. Der er det er 425 grams papir. Forholdsvis tykt, altså 300 rigeligt, når man leger med meget vand. Og så er siderne limet fast her. Så jeg skal lige prøve at tage den her af, så vi har en blank side. Jeg har fundet lidt vand frem, og som sagt så er det Liquitex, og det er ink, så det er meget flydende maling. Jeg starter lige her med den grey, og den grey den er egentlig sådan lidt lilla. Jeg ved ikke om du kan fornemme at der ligger ligesom noget gult her, og det ryster jeg altså lige op, for det er jo ikke meningen at den skal være gul, men det er når den har ligget stille på den ene side. Så tror jeg at den er ved at være der. Vi kan lige prøve på sådan et papiret er helt tørt nu. Lige prøve at vise hvad det er. Hvordan det ser ud. Bliver den helt sort. Kører den lige ud igen med en tør pensel og lige ser, den er faktisk sådan lidt lilla, hvis man lige støvet lilla. Jeg glæder mig rigtig meget til at få de her farver, fordi jeg synes faktisk, at det lyder meget interessant med, at der er lidt grå i. Og nu prøver jeg så med den Violet Modded. Og den er jo sådan lidt kold, den grey. Hvor det her det er en lilla, hvor der er mere varme i. Mere violet. Så det er sådan 2 farver, så der er meget interessante. Igen, den er sådan lidt støvet. Det er ikke sådan min naturlige palette at have så matte farver. Men de er meget spændende, så jeg synes bare egentlig, vi arbejder lidt videre med dem. Så nu lægger jeg noget vand på. Jeg synes, at den violette blev ret hurtigt dominerende, så vi giver den lige lidt mere af den mørke.
også meget interessant at se, hvordan de to blander sig. Det jeg fandt ud af med mine tidligere prøver, det var, at ja, de to farver er interessante. De er interessante også hver for sig. Men jeg kan egentlig også godt lide, når jeg kombinerer den med min egen mix af blæk. Og den er brun. Den synes jeg gav egentlig et interessant look til det. Det er valnød ink, jeg selv har kogt sammen. Og så er det holdbart, det man putter sprit i. Og det er også meget interessant at arbejde med. Jeg ser lige, hvordan det egentlig bare lige arbejder sig sammen. Du kan også få den i turkis, og det er faktisk en af dem, jeg venter på. Bliver super glad, når den kommer ind ad døren. Hvordan den grønne den fungerer som sådan et matte look. Men det er i hvert fald en, jeg vil arbejde videre med. Jeg håber også, I synes, det var sjovt lige at se med, når jeg tester de her Modded Inks af, og hvordan de bliver. Tak fordi du kiggede med.